så YouTube. Nikolaj er her ikke. Han er hjemme. Det er ærgerligt. Han kunne ikke være sammen i dag. Eller sammen og sammen. Det er lige meget. Men jeg har en lille unboxing. Jeg har haft jeg taler lidt lavt i dag. Det er klart, at mine forældre er lidt sure og trætte af sådan noget, så dæmper der lige, ikke? Dæmper mig lige, ikke? Men i hvert fald wifi'en, jeg har haft den åben. Jeg har testet den. Jeg har tændt den, så det irriterer. Det her er ikke en unboxing. Kan man godt kalde det, men det er det ikke rigtigt. Prøv at vente, jeg henter lige noget. Så jeg den her screen protector har jeg sat på den. Den er til Wi-Fi S og Wi-Fi S. Og den her, den har jeg fundet med. Lad os se. Prøv at se. Her er telefonen så. Og så. Jeg kan måske lige prøve at gøre noget. Kan I se, der er screen? Godt nok. Det kunne godt. I kassen åbner man den sådan her. Det du ser her er et opladstik med et USB indgang her. Den er stort set lige så tyk som iPhone 5's. Den her kan kun komme ind en vej. iPhone 5 kan komme ind begge veje. Og et USB 3. Mere i kassen ligger der en adapter. Og jeg havde den her åben i går. Men jeg glemte at vise lægge en video ind. Og ja, det blev sgu lidt skæv. Så det er ret ærgerligt. Mere i kassen er der ikke nogen stickers, som der kun findes i Apple. Der er simpelthen så mange manualer her. Der er den her manual. Jeg kan ikke se noget. Der er en manual her. Her. Jeg kan lige gøre sådan her. Der er en manual her. Eller lige meget. Den her hedder din HTC Wi-Fi S ved et eller andet. Så den her hurtige guide. Det her er sådan nogle, man bare ligger her. Så kan man starte den op. Og en circuit break, eller sådan noget. Endnu en af de her. En packages. En informations. En status. En guiders. En try to. Sikkerhed. Guide. Og det her kommer jeg ikke til at læse. Jeg kan til at læse noget. Altså den her, den er jo HTC One X. Og det er den her. Der er Beats på. Det kommer jeg måske til at læse. Væk med kassen frem til mobilen. Jeg ved ikke om I. Den gider sgu ikke starte.
Lad os prøve. Jeg kan vise jer, hvad der er inde i, mens den starter så her. Der er den her skærm her. Og sådan her. Skærm. Der er et batteri. Dem har altså mange af. Og et lille mikrosandkort. Ja, på 2 GB. Så det er ikke specielt meget. Så det var den her lille unboxing, det ved jeg ikke, hvad man skal kalde det, men jeg kan ikke lide det. I hvert fald, jeg har faktisk sådan lige en anden unboxing til jer. Her i går modtog jeg min pakke fra et amerikansk firma, eller amerikansk, jo, det er den der elektroshop, hvor jeg modtog den her pakke her. Det er vildt fedt det her. Men det er den her. Den koster $1 og 5 og så tager man så meningen er, man tager sit for eksempel HTC-stik, USB ind i den, så har du den her, og jeg skal jo til USA her i sommerferien, snart, ikke? Der bruger de ikke sådan her, så tager jeg den her, stikker ind i, der, og sådan der, og så sidder den så inde i det amerikanske stik, og kan oplade. Det er jo meget fint at have sådan en her. Og $1, det er jo ikke galt, og $5 koster det for fragten, tror jeg. Nej, jo, $5 for fragt, men så var det over til en af mine mors venner, og han kom så på besøg her i forårs og afleverede pakken til mig. Så det er fint nok. Så tak til ham. Jeg ikke kender navnet på, men i hvert fald, han er i hvert fald med. Det var den her unboxing. Vi ses.